Men så redder lillebror redder ham. Så overlever han, men han skal så i fængsel, fordi han er ikke Okay, så faren skal i fængsel. Ja, og der slutter det sådan. Men er der ikke sådan et eller andet, man skal lægge mærke til sådan rigtig meget? Altså, jeg ved det sgu ikke helt. Jeg blev meget mærke sådan et. Fuck dig, Thomas. Det kan min mor altså se, hvis hun opdager det. Hver mand har en. Undskyld. Hvad skal vi kalde det? Ej, gå nu væk! Er der ikke en eller anden ting, der sådan, det vil Thomas helt sikkert spørge, og så kan jeg bare svare. Nej, men altså, Thomas. så er det Hvad snakker jeg om? Snakker jeg om hvor? vi snakker om den der fucking film. Jeg ved det ikke helt, fordi jeg læste det til bunke. Jo, altså søsteren havde sprængt. Gå nu væk!